Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Ja, hun gjorde det igen. Vi er på vej til Bumleby Festival i Hørning i Jylland. Hvad? Ja, og det er til... Hvad er det for en gammel idiot, der sidder og kører bilen? Det tænkte jeg faktisk også godt på. Man kunne hurtigt gå galt i byen med sådan en lyser her. Men ser Sanne ikke mere fedt ud, end hun har gjort i lang tid? Og til gengæld synes jeg, at Thomas begynder at se lidt ud, som om man faktisk er begyndt at tage vagter på sygehuset nu. Sanne, hun ser bare super godt ud. Jamen jeg tror også, det ligner sådan lidt, Thomas han sidder og fryser. Han er syg. Han har ikke mæslinger. Han har... Ja, ikke rigtigt. Han er feber. Prøv at se ham. Men du er ret lige her, der ligner det måske ikke. Og så kan vi selvfølgelig se 400 som er i bilen her. Det er tidligere om morgenen, så alle er lidt trætte. Vi spiser lige sådan lidt tør chia-bolle her på vejen. Og det er faktisk reklame for Børnenes Trafikskole. Så vi er på vej til det jyske, og vi glæder os så meget. Hold fingrene væk, kan du? Det skal nok blive sjovt. Håber vejret er bedre, ikke? Det regner lidt. Du har ret. Nu har du sagt det, og når jeg ser ham nu... Altså, jeg så den her video tidligere, der tænkte jeg det ikke, mig at indrømme, men du har ret. Han ligner faktisk en, der er syg her. Så er vi lige backstage her. Så der er rigtig, rigtig mange mennesker. Jeg glæder mig også selv til at gå rundt dernede og få set. Jeg spørger lige, hvis vi skulle op på den scene her, hvordan træder vi op på scenen? Altså, jeg har et billede i mit hoved, men jeg vil gerne høre dig først. Vi vælter derop. Vi laver sådan et forlæns rullefald. Ja. Og så fingerer jeg, at jeg banker hovedet ned i scenen. Og så tager jeg den der pose med blod, teaterblod. Ikke ketchup, men rigtig teaterblod. Og så... Jeg skal bare lige være enig om, det er små børn, du ved. Ja, nemlig det er det, jeg mener. Ja, de elsker sådan noget. De synes, det er mega sjovt med sådan noget. Og så i stedet for, du ved, man godt får det der med, at man ligesom sprøjter sådan en spand vand ud på dem, så sprøjter man sådan en helt pose med teaterblod ud i deres ansigter. Og så kommer du bagved. Ja, sådan noget frode ud af munden. Og så på en Harley Davidson, ikke? Og en øks. På en Harley Davidson. Og en øks. Og en øks. Og jeg tror aldrig, de vil glemme det der møde. Første gang, de mødte Thomas og Christian. Så skal vi have sådan noget musik, hvor der er sådan noget... Altså, du ved, det er ligesom, at man snakkede om, at hvis man spillede, du ved, de gamle rocksange baglæns, så var der sådan beskeder fra satan i det. Så skal vi have sådan en mærkelig musik, der kører, som er sådan os, der baglæns siger, subscribe til Thomas og Christian. Subscribe til Thomas og Christian. Du ved, sådan virkelig... Præcis. Elsker den idé, Thomas, siger Mette Møller. Kæmpe support derfra, og jeg tror, det er dit hår, der gør. Når du tager det der hår på, så altså Mette og dig, synergi, når du tager det hår på... Putte, hun siger, at han ligner Gargamel fra Smølferne, når han, med den måde, han sidder på i bilen. Ja, jeg synes faktisk, der hvor han står nu og kigger ud, der ligner han ham, der hedder Ebenezer Scrooge. Kan du ikke se det? Sådan en gammel gnier, der kigger ud af vinduet, du ved, og de hygger sig, de mennesker derude, og de bruger for mange penge. Ebenezer. Så er vi simpelthen ude på pladsen her, på vej over til vores meetup. Og der er masser af mennesker, og der er... Jeg tænker, altså, og igen, jeg har sagt det før, jeg er selv meget behåret, men hvis jeg har hår her, så går jeg det altså ikke ud på den måde her. Det er jo et slags, jeg fjerner mit skæg, men jeg beholder mit halshår. Det er så lidt weird, det her, Thomas. Ja, men problemet er, hvis det vokser så hurtigt, hvis han barberer det den ene dag, og så er det op igen dagen efter, så gider man jo ikke. Det er jo Wolverine. Ja. Altså, man kunne godt få indtryk af, at han har barberet sig lige inden de satte sig i bilen på vej mod Bumleby, og når de så kom frem, så det sådan der ud. Ja, det tror jeg, det er det, der er sket. Det er fandvittigt. Hej, hvad hedder du? Laura. Hvor er du sød, du kommer herover. Så jeg tænker altid, når vi har de her øjeblikke her, at det går op for mig, hvor unge nogle af de her Sanne Vilde fans er. Også når jeg tænker på nogle af de videoer, vi laver, hvor vi ligesom tager deres mest, perverterede videoer, eller videoer, hvor der er perverteret sådan shine på, så tænker jeg på, okay, det er alligevel børn på den alder her, der ser videoen nogle gange. Ej, hvor er I flotte. Alright. Jeg føler, du skal have lavet sådan noget der en dag på stream. Ja. Vi skal have din kone til måske at lave sådan en, der er på dig, mens du streamer. Det er jo meget flot, synes jeg. Det synes jeg også, det er. Asta. Det tror jeg sgu aldrig, jeg har set i Jylland, det der. Er det hende derinde, der sidder derovre? Du har aldrig set det. Du har aldrig set Så det er din lille søster, hvad hedder du? Nej, det der, det er jo sådan en tribal rocker-tatovering. Det vil aldrig gå i Jylland. Alle 5.000 er vi lige i gang med autografer til
Josefine, er det første gang, du er her? Og jeg troede lige, det var hende, som hun spildte cola på. Bor du her? Det havde været fedt, hva'? I hvad? Hvad hedder I? Nana. Nana og Sif. Og I kom Altså, man får indtryk af, at Sanne, hun er en high roller på sådan en festival her. Hold da op. Ved du hvad, det er der flere, der siger, det er vi bare glade for. Der er 5.000 idioter. Hej Freja. Nu hopper jeg så lidt i det her, Thomas. Fordi jeg kan godt mærke, at du vil gerne have, at vi skal se alle de her testimonials her. Hvor gammel er hun? Altså, det er jo ikke meningen, at sådan et barn der skal have sådan en task og være så pæn i tøj og... Altså, et barn skal være et barn for helvede. Nu ligner hun har make-up på. Altså, det er det værste. Jeg spørger kvinderne i chatten, har det her barn make-up på? Ja eller nej? Jamen, vi har lige så meget brug for, hvis hun er en dværg, så er det jo også upassende. Jeg tror altså ikke, det er en dværg på 36-årig dværg. Hvis det her så er den yngste 36-årige dværg, jeg nogensinde har set. Dværge har det med, at når de kommer over 30, der ligner de tager 30 år på. Boom. Eller bliver 30 år. Sådan der. Så er det bare sådan en lille rynket rosin, der render rundt. Kør videre, ellers så siger jeg bare noget, jeg fortryder. Godt. Ja, er du kommet over for at sige hej til vanvittigt godt. Jeg ved ikke, om der er make-up på her. Hyggeligt. Hvad for en af vores videoer er din yndlingsvideo? Har du en? Så jeg har jo for eksempel lige lavet kurser her for nylig om magtanvendelse i forbindelse med mit nye job. Og det er jo sådan noget med lov og regler. Hvad må man gøre, man ikke gør? Og det hedder jo faktisk en guidning, har jeg lært. Og det er jo faktisk et virkelig sjovt sted, at det er faktisk en af de få ting, hvor man må bruge sin fysiske kraft på et andet menneske, uden at det faktisk er et magtindgreb. Og det er Sofie jo tydeligvis instrueret i her, at hun ikke lovmæssigt kan blive taget for at føre hånden på skulderen her. Det er faktisk bare en guidning. Ja. Nej. Hvor er du sød. Skal vi tage et billede? Har du prøvet noget her i din kroppebog i dag? Var det sjovt? Har du også prøvet bør? Men ved du godt, at Morten Stoptjøk kommer senere? Skal du ikke se det? Hvorfor køber de her folk ikke nogle mikrofoner? Altså sådan, vi kan høre lyden ordentligt. Ja, jeg er helt enig. Du ved, de kunne bare købe sådan nogle, som vi har, de der DJI. Altså, bare lige at putte på telefonen, det er jo ikke noget, der kræver noget vildt. Ej, hvor er du sød. Kan være, du kan tage den, Sofia? Ja. Tusind tak skal du have. Kan du have en god dag? Hej med jer, piger. Det bliver bare ved nu. Det bliver ved og ved og ved. Det. Jamen, altså, kører lige lidt videre, var. Jeg tror, folk de synes, det er kedeligt. Motormille. Vi kan cykle og lave hjertemassage. Så du hende. Prøv lige at høre det her. Sådan, altså, hvis du skulle sælge en børnefestival, vil du så sælge den på de samme 2 ting, som Sanne sælger den på her? Lad os bare lige høre, hvad hun siger. Så er der, hvor børn kan cykle og lave hjertemassage. Altså, det er bare det, man gerne vil, ikke? Man vil gerne sende til børn på festival, hvor de kan cykle, eller de kan lave hjertemassage. Det er bare, altså... det er bare youth camp, det her. Det er bare... Du har hjertemassage, ja. Og Sanne, hun siger som om, at det er det fedeste, man kan lave som barn. Du har da aldrig nogensinde set en hoppeborg iklædt ambulance. Det er da helt mærkeligt, ikke? Så fik Sanne nok. Too much other woman power. Det gider væk. Vi skal videre. Så er de videre, eller hvad nu? Ja. Her fra Bumleby Festival. Og vi har simpelthen fået nogle fine gaver, som jeg lige kan kigge på her i bilen. Velkommen hjem her. Og der står her, hej. Altid godt, når det er sådan en papkasse. Jeg bliver æderbanken snart tosset, hvis ikke snart vi får nogle fangaver. Men, altså, jeg tænker også, altså, jeg vil da også gerne have sådan en, du ved, en due, der er blevet skudt, eller et eller andet, hvor folk har lagt en lille nøgle ind i hjertet, hvor hjertet i duen normalt var. Altså, hvor er sådan et mysterie for mig? Jeg har ventet hele mit liv på sådan et mysterie. Der er en, jeg vil have en død due med en nøgle ind i kadaver, så kan jeg godt arrangere det. Det kan jeg love det for. Og jeg kan også godt arrangere det sådan, at du vågner op i nat, og så ligger den der bare. Jeg hedder Nora og er 8 år. Jeg er stor fan og har næsten set alle jeres videoer. Det virker lidt til, at enten er det den bedste sådan håndskrift, som en dansk 8-årig har i dag, eller så er det forældrene, der har skrevet det her. What's in the box? Og det kunne jo være for eksempel, at det var den døde due, eller endnu bedre, sådan et halvt kilo fentanyl. Hvem ved? David Jones hjerte. Jeg har købt en lille ting til jer, som I gerne må åbne på YouTube, hvis I har lyst. Jeg har glædet mig meget til at møde jer i dag, og det har været et stort ønske længe. Kærlig hilsen,
Måske det er lasagnen fra i går, der ligger der i. Der er en eller anden, måske er det en squishmallows. Det er en stressbold. Det ved børnene bare. Alle Sandes børn er bare sådan raging stress på grund af alt det arbejde, hjemmearbejde, der er her. Stressbold. Ej, tusind tak. Så er det til Malle? Sofia. Jo, til Malle. Jeg siger ikke, hvad jeg tror, det er. 2 søde løs, tak. Nora. Du er fed. Jeg elsker løs. Og Thomas. Så er der slik til, Thomas. Det er jo lakrids. Har det ikke spøgelakrids? Der er en masse lækkert. Prøv det. Okay, konspirationen starter. Forsøger Nora, den 8-årige fan, eller hendes forældre? For du sagde højt kolesterol. Var ikke det, du sagde lidt tidligere? Jo. Han ser lige bleg ud. Ja. Og hvad er det, man siger med folk højt kolesterol og lakrids, Thomas? Jamen, det er ikke, nej, det er hjertet. Altså, lakrids, det er sindssygt dårligt for hjertet. Der røg den teori. Det er sindssygt dårligt for hjertet. Altså, det er noget af det værste, faktisk. Jeg har nogle gange drukket sådan noget lakrids-te, og så kan jeg mærke, at jeg får dobbeltslag. Chokerende information, du kommer med her. Jamen, prøv at tænke på det næste gang, I spiser lakrids. Jeg er enig, Kolmar. Hvis det ikke er et afhugget hoved, eller du ved, sådan en personlig, du ved, sådan dagbog for Jill Biden, der beskriver sådan, hvad der skete med Joe de sidste 4 år, så har jeg det sådan, altså... Det kan også være et fiskehoved med en finger i munden. Korrekt. For det er jo sådan noget med at sove med fisken. Og hvad betyder det? Sleep with the fishes. Det er jo en Cosa Nostra-ting. Ved du egentlig, hvad sådan en Colombian necktie er? Det er den her, der ser lyde inde i munden. Sådan nogle, der popper. Dem har Malle spist. Hvad er det, de hedder, de her, Sofia? Skittles. Mads. Mikrobion popcorn. Og noget andet lækkert. Jeg skal altså lige se, hvad det her er. Virkelig brug for at vide, hvad det er, der foregår. Så det er ikke noget med at disse. Ind i sådan poser. Lige nu har du gang i din fisk. Det er virkelig ikke noget med at disse det her, eller noget som helst. Hvem er det, der har sendt gaven Lotte? Hvis nu Lotte-pigen der, hun var mangemillionær og gav dem en yacht, eller en rejse sydpå, eller du ved, en hest, der var levende. Jamen, så vil jeg sige, okay, tjek. Fair nok, det kan jeg edderbank med godt forstå, men man giver, du ved, 2 påskeæg, et lys fra normal, og sådan nogle ting. Og igen, jeg siger det ikke for at disse, jeg siger det for at prøve på at forstå, hvad er det egentlig, der sker? Hvad siger man? Hvorfor vil man gerne give Sanne Ville gaver? Tror man ikke, at Sanne Ville tjener nok penge til, at hun kan købe de der ting selv? Hvorfor gør man det? Og der kunne jeg godt tænke mig, at der var en adfærdsforsker, eller et eller andet, der ligesom kunne give et bud på det. Jeg er også bange for, at du skal komme med et bud på det, selvfølgelig. Fordi... Hvor skulle du vide det fra? Ja, sådan har du det med alt, jeg faktisk siger, tror jeg. Alt, hvad du siger? Der har du sådan en bullshit-detektor, der går off. Det er faktisk lige bare... Forstår du, hvad jeg mener? Min mor og far hedder det her, så er du sådan... Christian. Forstår du, hvad jeg mener? Ja, prøv at høre. De laver content, de får penge af YouTube, og de er rundt og tjener penge, og bla bla bla. Hvorfor skulle de give dem gaver? Skal jeg komme med et bud? Ja. Der er mange curlingbørn. Curlingbørn er vant til, at god er at få det, som de vil have, right? Så nu føler de, at her er deres yndlingsgude-YouTuber Sanne Ville, så nu vil de give hende en lille gave, fordi de er materialister. De er født i en materialistisk verden, hvor det er sådan, man giver kærlighed og respekt til folk. Det vil give dem ting. Det er jo børn, der giver det. Altså jeg tænker også, hvis det var voksne mennesker, så var det jo nok også nogle lidt mere sofistikerede gaver, de ville give. Tror du ikke? Men det er jo fordi, det er børn. Vi har jo prøvet det før, Christian. Vi har jo set det før, hvor der var en, der gav, hvad gav de? Sådan nogle kinesiske nudler. Ja. Altså, det har vi også set. Skriver Ralle. Tænker også, det er fordi, de vil blive læst op på YouTube. Godt bud, Ralle. Den havde jeg ikke tænkt på. Så man kan sige, jeg er med en Sanne Ville video, fordi jeg gav den her gave. Ja, det er et godt bud. Jeg synes jo nærmest en tegning, eller du ved, et eller andet personligt, de selv har lavet, nærmest vil være mere på sin plads i virkeligheden, end 2 lys fra Netto, eller hvor de nu har købt dem. Det er bare det, jeg synes, der er lidt mærkeligt. Ja. Enig, Thomas. Enig. Shit, mand. Undskyld, Christian. Tror du, vi skal... Ja. Kunne du ikke sende noget til Sanne Ville, Christian? Sådan noget. Altså, hvad tænker du? Og så sige, at vi og så skriver I et langt brev, og vi kunne lave nogle tegninger. Og så... hvad? En kælder eller sådan noget til deres hus?
og så bare sige, at, at hun må gerne bruge den i en video. Ja. Jeg føler altså, hvis vi kunne få et shout-out af Sanne Ville, så føler jeg, at det er det bedste, vi kan få. I burde sende en gave til Sanne, se om hun så åbner den på video, en invitation til collab og et eller andet underligt oveni. Jeg er enig. Hvad kunne det underlige være? Sådan... Jamen, det er et glas med tænder. Et glas med tænder? Sådan hestetænder. Altså, det er jo sådan nogle kæmpe store tænder, der er hævet ud. Altså, så er de så lange her. Føler du ikke, der skal være en gåde, så? Altså, det skal sådan en patch roll. Det skal ikke være sådan bare et normalt 4 stykke papir. Det så kan der stå, gæk. Hvis du ikke laver collab med Thomas og Christian, så er det de her tænder. Det er dine tænder næste gang. Så du tænker direkte til trussel. Det er også... ja, eskalere det der. Ja, det er det ikke det bedste, bare at gå i gang med Jo. Det handler om at slå først, som man siger. Vi er stoppet på sådan et billede af deres håndbrems. Kan du se det? Og så en pose Haribo. Jeg synes egentlig, det er meget dystert. Ja, fordi hvad indikerer det? At Thomas han lige om lidt kommer til sådan at tage den forkerte, og så går det galt. Ja, men lige nu har du også fået lakridspiber. Der er en, der kender dig. Og så er der bare en super flot tegning. Tusind tak. Og Malle fik negle. Ej, hvor er det sødt. Nå, så der var en, der gav negle. Flot tegning fra Freja. Tror jeg, det er fra. Og tusind tak, og hvor er det fint. Og jeg har fået nogle bøjser, og jeg har fået en rigtig fin tegning. Så har du fået negle. Ej. Du kan slippe for ansvaret. Wow, den er flot. Men tusind tak, og tusind Hvem sidder på bagsædet? Festival. Det er et godt spørgsmål. Nej, det er vores fødselsdagsrunde, Dirk. Dem skal du ikke bruge her til.